Hjertelig velkommen til vandringen her i jeres by i Gylling. Jeg hedder Pernille. Vi står et sted, hvor vi kan se den gamle mølle, vi kan se skolen, vi kan se sportspladsen, vi kan skimle kirken, vi kan se bagsiden af forsamlingshuset. Så kan vi se en meget smuk have, som jeg i starten troede var en park, og den ligger jo lige hernede. Regnfyldt mandag, piloten givet fri, jeg flyver lavt. Næsten uden at se, trafikkens larm er som en melodi, jeg ikke kan lide, og jeg samler på tid. Og det her skolebillede, det stammer nede fra Bedre Gartnerskole. Læreren, som sidder her, det er Niels Klovgaard. Han var forstander dernede fra 1913. Og han havde på et tidspunkt en elev, og eleven, han blev gartner her, han hed Christian Rasmussen. Og i starten, der havde han to drivhuse. Den byggede han i 1927, og senere så kom der flere drivhus til. Kom lidt nærmere, vi skal smage noget, som jeg ved fra Per, at man har spist herinde i det her hus engang. Konge af Danmark. Der er et billede fra dengang, der var biograf. Man kan se, der står bio. Vi fandt en tegning i arkivet, som viste sådan biografen, som den kunne se ud. Og dengang biografen så lukkede i 60'erne, jeg mener det var i 1965, så rykkede Eivind Nielsen ind her også. Piloten fyrede for at styre din vej, og jeg ved ikke, hvornår jeg finder et plaster, der kan hele mit sår. Jeg har et luftkastel klar, jeg samler tid. Når man står i den her baggård, så er det til en baggård, der i sig selv fortæller en historie om, at her har været noget engang. Fordi i forhuset har ligget en af de mange butikker, som lå i Gylling her i midten af 1900-tallet. Det blev anlagt allerede i 1894. Og ved siden af bageriet, der var der et konditori. Jeg har et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. Vi er kommet til en bygning, som ligger jo et centralt sted i jeres by, Gylling Forsamlingshus. Jeg har hørt om nogle stille ting, og jeg har hørt om nogle vilde ting. Så har her været danseskole. Når man gik hos Karen Dollery, så lærte man ud over at danse, så lærte man at gå. Hun stod i midten og dirigerede det. Hun rettede, og hun skældte også en hel del ud. Når man var til bal herinde, så skulle man slås. Det var faktisk helt almindeligt gangst, har jeg hørt, at der skulle være en slåskamp i garderoben. Der foregår stadigvæk vilde ting herinde, det ved jeg. Det skal helt heroppe, ikke? Metal i forsamlingshuset startede i 2013, men det greb om sig. Og nu skal vi til vores 9. koncert her den 30. april, og et 10 koncert jubilæum til efteråret, hvor vi håber på at få et lidt større band på. Jeg har samlet lidt effekter her for, hvad vi sælger t-shirts og klistermærker og hvad hedder det? Ørepropper, når det kan anbefales. For det plejer at være højt. Altså, det er måske endda, er det centrum af Gylling, det her? Det har det aldrig heddet andet end torvet. Torvet! Og jeg spurgte en, om han kunne fortælle mig, hvordan der var hos manufakturhandler Jørgensen. Og han sagde til mig, har du set Matador? For så skal du bare forestille dig, manufakturhandleren i Matador, Bro Jørgensen kunne godt ringe hen til slagteren og sige, kunne jeg få bragt for en krone leverpostej? Så sagde han, nej, budt han i Skanderborg med en frikadelle. Så er der huset her, og allerede i 1873 fik i brug, så det var meget tidligt. På et tidspunkt,
der kom der sandelig også elektricitet til brusen. Det gjorde der i 1914. Og i 1923, der kom der tankstation. Og i 99 flyttede brusen op på det sted, hvor den ligger i dag. Og her fortsætter historien jo om et meget, meget aktivt hus. Og noget andet, der er sjovt, det er, at brusen har fået bogsamling igen. Og man kan stille en bog og tage en bog. Så. I øjeblikket må man gerne bare tage uden at sætte noget, fordi der er så mange, der har leveret bøger. Så jeg tror, jeg har nok liggende til at fylde skabet en gang mere. Fantastisk. Folk de siger, sikke noget kommer til, kommer til, kommer over. I 1922 var der en slagter, der købte det her hus. Det var jo din bedstefar, Per, ja, som startede her. Udover det, så blev der også kørt landture herinde, og det var allerede i din bedstefars tid. Senere så blev det noget med en bil, og du sagde til mig, det var nærmest som en karavane, når I kom kørende, for det var ikke kun jer, der havde landture, det var der flere andre, der også havde. Det boede en bage af Nissen over i Ørting. Og han kørte landtur til Allerød, og så var jeg tit, så sagde han, jamen, jeg har jo nogle vanskelige kunder. Men når jeg så kører hjem, og jeg får lukket bildøren, og jeg kører hjem over Allerød-Emling, så får han ikke for lidt, så får de altså tur alle sammen. Og når jeg så kommer hjem til konen, så er det bare herovre. På Odder Museum, der er der en udstilling, som hedder noget med Has Herred, og egnen har omkring. Det er billeder, som er malet mellem 1850 og 1950 af lokale malere. Og inde på den udstilling, så hænger der jo sådan et billede her. Og det her billede, det er malet af Frederik Poulsen. Det her billede kunne jo på en måde godt ligne et motiv fra midt i 1800-tallet. Altså på en måde kan man jo ikke se, at vi her er i 1956. Frederik Poulsen, han havde sin malerforretning her. Frederik Poulsen, han var glad for at male, fra han var helt lille. Og da han så blev ældre og skulle til at have sig et arbejde, så kunne han egentlig godt tænke sig at komme i kunstmalerlære, som der står skrevet. Men det sagde moren og faren, det kunne ikke lade sig gøre, så han kom i stedet for i malerlære. Gården herinde, Smedegård, som lå her, indtil efterskolen overtog, der var der jo en mand, der hed Niels Andersen, som boede på den her gård. Og, men det, der var særligt ved gården her på den side, det var nogle af de dyr, som var på gården. Han havde 350 bæver, gående lige her, hvor vi står nu. 350! Og han solgte pelsen på auktion, pelsdyrauktion. Men udover det, så kunne man selvfølgelig også bruge bæverne til andre ting. De kunne jo spises. Det må du have smagt. Ja. Det er jo dyre smag. Det er jo også alt efter, hvad tilberedningen er. Ja. Så, men stegt og kogt kunne de gøre det i hvert fald. Og jeg har været med til at spise steg hernede i hvert fald. Simpelthen. Som barn. En bæversteg. Ja. Altså, der går nogle savn om den her bæk, om nogle mænd, som boede her i Gylling, som hed atrismænd eller ærterismænd. De var lange og smalle som et stykke læssetræ. Atrismændene, de lagde sig ned over åen som en bro, og så kunne folk gå oven på den. Og når de så stod midt på den her bro, som var lavet af en mand, så sprang atrismændene op, og så faldt man i åen, og så slog atrismændene en skvaller op, står der. Så det var sådan nogle løjer, der foregik her ved åen i gamle dage. Jeg har et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. Lidt har jeg taget, mere har jeg fået. Mere har jeg fået. Kommer tid, kommer tid, kommer råd. Jeg har et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. For de siger sikke noget. Kommer tid, kommer tid, kommer råd.
Karen Jeppe, armeniernes mor, kom hjem på ferie en gang sådan hver 4. eller 5. år. Men var dernede, også under folkedrabet, der begyndte den 24. april 1915. Hun var engang i Genève, der stod hun og fortalte om sit arbejde i Folkeforbundet i Genève. Og da hun var færdig med at fortælle, så rejste den engelske delegerede sig og sagde, ja, vi kan høre, det er en stor opgave, men vi kan også høre, at opgaven er så stor, så vi ikke kan løfte den, og så kan vi lige så godt holde op. Og så holdt Karen Jeppe den korteste tale i Folkeforbundets historie. Hun rejste sig op, og så sagde hun, ja, det er kun et lille lys, men natten er så mørk. Og så satte hun sig ned igen. Og så fik hun penge til et år mere. Jeg har et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. Lidt har jeg taget, mere har jeg fået. Kommer tid, kommer tid, kommer råd. Jeg har et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. Jeg hedder Sissel, og jeg er uddannet arkitekt fra Aarhus Skolen. Og jeg har de sidste 6 år arbejdet med formidling af arkitektur. I kommer faktisk til sådan at arbejde som arkitekter i dag. I skal bygge noget nyt til et sted her i Gylling. Vi har valgt et sted, hvor der kunne ligge rigtig mange spændende ting. Det er hen ved sportspladsen. Der er der jo masser af plads. Slip fantasien løs og finde ud af, hvad kan der være, hvis alt kan lade sig gøre. I dag der kan alt lade sig gøre. Der har jo netop været drivhus engang. Det kan jo godt være, at man synes, at man skulle have et fælles drivhus i byen, hvor alle kunne have en lille have, og man kunne være sammen om det, eller man synes, der manglede en fed legeplads. Piger, måske I synes, det kunne være dejligt. Så det er egentlig mere sådan drømme og idéer, hvis alt kan lade sig gøre. Men hvis nu det var en arkitekt, der fik den opgave, så skulle arkitekten ud og se på, hvordan er det lige her? Hvordan ligger grunden i forhold til solen? Hvordan er de bygninger, der ligger omkring? Er der, hvad for nogle materialer er de lavet af? Hvor høje er de? Og så når de har kigget på det og taget billeder og samlet ind, så går de tilbage på tegnestuen, og så går de i gang med at tegne, både på computer og i hånden, men også at bygge modeller. Fordi modeller, det giver et rigtig godt billede af, hvad det er for nogle rum, man er i gang med at bygge. Et luftkastel klar. Jeg samler tid alle steder fra. Folk, de siger os ikke noget. Kommer tid, kommer råd. Nu er der bare bygget rigtig mange flotte modeller og idéer. Så det var rigtig fint, hvis I lige hver især præsenterer, hvad jeres idé er. Vi starter for en ender i herovre. En slags pavillon. Ja, både til byfesten og i hele taget koncerter eller sidde og drikke kaffe. Så har vi fælles byggeriet. Vi er ikke også lige fortælle det. Det gør du på hjemme, det er dig. Det er sådan et kombineret amfiteater og tilskuer. Hvad er det, der står på Snøfrisøen? Det er der, hvor man kan købe billetter. Åh, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. Vi har lavet en svømmingpool. Hvor man kan bade. Man kunne jo tage en serviet, tænker jeg lidt, for dem har vi mange af. Og lave sådan en lille til at sidde med hen ved stolene og et glas, fordi nu skal vi hen og høre musik. Gylling, solopgang over gyldne enge, hvor de første gyllingpiger og gyllingdrenge slog sig ned og dyrkede jord. På et ganske særligt sted, en smule nord for Horsens fjord. Og Gylling, Karen Jeppe drog afsted ud i verden med amour og med kærlighed. Hun kom aldrig hjem igen. Der kommer stadig varme hilsner hele vejen fra Armenien. Otto Møller og Gunnar Madsens gader. Man skal begge, der går over sine bredder. Gylling Mølle, Tværvejen og Krogen. Og den, der finder søger. Den, der vil lytte, høre. Der er historien
nok til alle dem, der vil. I lokaler gives bøger.